på banen, og værsgo til dig, Niels Harald, og til dig, Jesper Grønkjær. Tusind tak, Dan Engelsted, og lad os da bare slå fast, at hvis man ikke kan glæde sig over Superliga sådan en dag som i dag, hvor der er skyfri himmel over Østjylland, og altså udsigt til en kamp imellem dem, der ligger nummer 3 i Superligaen, og så det, som man kalder forårshold, stadigvæk på trods af et par kvababelser her på det sidste, ja, så skulle man da være et skarn. Det er optimale forhold til det, som kun kan gå hen og blive en underholdende forestilling de næste 2 timer her på TV3+. Vi har talt rigtig meget om henholdsvis AC Horsens fine sæson, altså lige nu på en imponerende og måske for nogen overraskende tredjeplads, og altså Brøndby, som har problemer her de sidste par kampe, men som altså også ligger fint til i foråret, hvis man gør stillingen op der. Så vi kan se her de faktuelle forhold, som jeg nævnte før, altså sol over Østjylland og dermed også over Horsens. Og vi fik at vide før, at der havde været interessante hændelser nede i tunnelen, da Dennis Rommedal, dagens anfører for Brøndby, skulle føre sit mandskab ind. Der var mandtal, han lavede et navneopråb og fik ligesom sikret sig, at alle var der. Og Brøndby altså i dag, så vi kan se det i blå trøjer, anført altså af Dennis Rommedal, der han naturligvis er i fravær af Clarence Goodson, som afsoner karantæne i dag. Det er ikke mange problemer, de ellers har Brøndby med at sætte det her mandskab. Det skal vi nok komme tilbage til. Og Jesper Grønkjær, du sagde til mig lige inden du er meget spændt på den her offensive fokusering hos Brøndby, at den måske er for skæv. Ja, også den for skæv, men også fordi, at Brøndby, det er den ubekendte størrelse. Altså igennem længere tid har de haft den her velkendte krise. Men også når man ser på Brøndby startopstillingen i dag, rent faktisk 7 ud af de 10 markspillere er markant bedre offensivt. Og her tænker jeg, det er nemmere at nævne de defensive, og her tænker jeg på Stenderup, Dumitz og Randrup, som er stærkere defensivt. Men så faktisk resten af holdet er meget, meget stærkere offensivt, end de er defensivt. Dermed også den her ubalance indimellem. Og det er altså ikke blænde på dit tv, som der er noget galt med. Det er rigtigt, at Horsens ikke spiller i gult i dag. De spiller i lysrødt, og det gør de for at markere, at Horsens selvfølgelig her om 20 dage gør det som en del af en Giro d'Italia etapeløb. Det er noget, der er blevet fejret og markeret udenfor med band og med minicykelløb og i det hele taget masser af stemning. Det har der været de sidste par timer her i Horsens. Og lad os da se, om disse 11 spillere også kan skabe stemning i Horsens. Det er i hvert fald et faktum, at Johnny Mølby, han har valgt følgende formationer, altså i bagkæden. Nabil Aslam central inde med Morten Rasmussen, omgivet af Nør og Jul, og så altså på midten Kryer og Mel på kanterne. 2 gamle Brøndby-kæmper, Spelman og Redsovs helt op foran. Hardedevic og Absalonsen, altså ingen Henrik Toft, ikke oppe foran hos AC Horsens. Ja, så det her, der er gul. Ja, så er gul. Jeg får at stille mig. Du får lov at vælge banen halvdelen. Ja, det er vanskeligt at høre, hvad kommer Michael Tyggaard. Han orienterer de 2 anfører, men er for ingen tvivl om, at det var klogere. Martin Retov og Dennis Rommedal giver hinanden en lille krammer. Og lad os så se Brøndby altså ændret på 2 pladser i forhold til den uafgjorte kamp mod HB Køge i sidste uge. Naturligvis et skuffende resultat. En af ændringerne ser man her. Dumitz altså i stedet for Clarence Goodson, og det er vist heller ingen nyhed at sige, at Kron Deli, han er blevet klar igen efter sine knæproblemer. Han er i hvert fald med fra start her for Brøndby og helt op foran McKinnock og Nikolaj Akker.